I disse hjørner er det jo tradition for, at gæsten giver et nummer. Det har du formentlig opdaget. Og du er jo ikke en mand, der bryder traditionerne. Nej. Og sådan set har vi også aftalt det hele, ikke? Du har lovet at synge en sang for os. Ja, der ligger en her. Og den er... Vi blev enige om det så sent, så jeg har ikke lært... Jeg kunne dengang udenad, men det er 100 år siden. Men Mikrofonen ligger der, så jeg synes, du skal give nummeret her som afslutning på programmet. ja, vi kan godt se, hvis der er nogen af publikum, der vil gå for en, så det er da velkommen til. Men, Okay. men det er en genre viser, som desværre ikke lever mere, men som jeg synes børn og unge godt måske kunne have glæde af i dag. Det vi kaldte, da jeg var dreng, kaldte dem for vrøvleviser, altså det rene nonsens. Og i al sin enkelhed, så repræsenterer den jo nok noget af det, jeg har stået for. Den er harmløs, det er vrøvl, den har humør, synes jeg, og derfor vil den jo måske passe meget godt her til sidst. Hvor er mine briller? De kommer her. Ja, jeg bruger dem kun for syns skyld, men... Værsgo. Ja, den har jeg vist nok sagt 10 gange før, men... Så lad det være 11. og sidste. Max, er du klar? En krokodille drog imod sin fjende. Med sine børn, den tog et farvel. Men det gik galt, det gik den såre ilde. Før den kom hjem, den slået var ihjel. Krokodillen begravet blev i Nilen. Nu er den væk, den har fået sit smæk. Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Jeg er en tapper landsoldat, der vil kæmpe for mit rige som en mand. Er du med på den? En antilope tog sig til at hoppe. Den satte i spring til himmelbjergets top. Da der den kom, den kunne slet ikke stoppe. Centrifugalen drev den højre op. Antilopen fløj ganske væk fra globen. Og hvis jeg tror, det på månen på. Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Jeg er en tapper landsoldat, der var kæmpe for mit rige som en mand. Er med på en bavian, han trumlede lystelige med sine fælder i den grønne skov. Men med et og ganske pludselig forstummede al den frygtelige sjov. Sig, bavianen, det fik i klippehalen. Med et her gik halen. Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Er du med på jo, er du med på ja, er du med på tralala? Jeg er en tapper landsoldat, der var kæmpe for mit rige som en mand. Er du med på det? Hvor vrøvlevise nu må have en ende, for ellers bliver den vist nok alt for lang. Men er I bange, at I den skal glemme, så synger jeg den gerne nok en gang. Så hold mig lidt i hånden og opgiv ikke ånden, men fald kun i på det gamle melodi. Er du med på ja? Er du med på ja? Er du med på tralala? Er du med på ja? Er du med på ja? Er du med på tralala? Jeg er en tapper landsoldat, der kæmper for mit rige som en mand. Er du med på den? Kære kollega, Otto Leisner. Det var så slut på lørdagshjørnerne i denne omgang. Måske vi ses en anden gang. Tak for i aften.